Nordfrim. Nordfrim er en filatelistisk handelsvirksomhed specialiseret i postordresalg af frimærker og relaterede produkter til individuelle samlere og detailhandlere. De betjener frimærkesamlere og forhandlere globalt gennem et netværk af datterselskaber i Skandinavien, Frankrig, Tyskland, Holland, Italien, Spanien og Finland, samt gennem deres internationale hjemmeside. Senest har de tilføjet et kontor i Beijing, Kina. Gennem mere end 50 år har de leveret frimærker, mønter og tilbehør til samlere i hele verden, men virksomheden er også særdeles lokalt forankret og har generelt leveret flotte resultater gennem alle årene. Virksomheden er lykkes med at følge med tiden via produktudvikling. Blandt andet er der nye produkter i pipeline, herunder f.eks. produkter, der er relateret til Pokémon-kort. Nordfrim er smukt beliggende i lokaliteter i udkanten af Otterup, hvor særligt pakkeprocesserne er automatiseret. Firmaet har forrygende travlt, blandt andet godt hjulpet af tronskiftet i Danmark og Storbritannien.